Indslaget er præsenteret i samarbejde med Omen. Mine damer og herrer, velkommen til Spilnyhederne. Husk nu som altid, inden at I klikker væk, fordi I begynder at kede jer, smid en kommentar, hvis der er en af nyhederne fra dagens program, I synes om eller ikke synes om. Eller I bare vil tippe os med et eller andet, vi bør beskæftige os med. Det bliver vi glade. Ja, og dagens nyheder, ikke? Indhold blandt andet noget Need for Speed. Det er i den grad. Noget Hitman. Ja, noget Hitman 3. Noget Company of Heroes. Mm-hmm. Og Legacy of Kane. Legacy of Kane. Ja, der havde vi altså en lille bitte studiemus kravlende i baggrunden. Det er en gremlin. Det er sådan der render rundt inde i teknikken. Ja, man skal passe på, at man kaster ham i vand, du. Ja. så kommer der mange af ham. Ej, det er rigtigt. Skal vi ikke have været rigeligt? Ej, så der er gode nyheder på programmet. Ja, jamen det er der. Skal vi ikke bare kaste os ud i, hvad vi vil betragte som den største af nyheder? Jo! Eller vil du gemme den? Ja, altså jeg tænker bare, så bliver folk hængende måske. Ah, det er med den på. Ja, jamen, det kan vi godt. Ja, ja. Jamen, så gemmer vi det. Okay. Så gemmer vi Need for Speed. Skal vi skåle ned? Ja, så skåler jeg lige her nu. Company of Heroes 3. Ja. Det er jo et strategispil, som altså, jeg har været ret glad ved. Det er jo 2. verdenskrig. Det er ikke det her full-scale Command & Conquer real-time strategy. Det er mere sådan micromanage nogle mindre styrker og herre. Altså, har du prøvet Company of Heroes? Ja, og det kommer jo i år. Nej. Nej. Company of Heroes 3 er blevet udskudt. Nå. Ja, det skulle have været udkommet her den 17. november, men nu må vi altså stille os tilfreds med den 23. februar. Og vi kan se her på skærmen, hvad det er til dem, der ikke er med på det. Og ja. Altså, siden 1'eren har jeg synes, at det så skide godt ud og spillet godt, og de lover, at det bliver meget bedre, og det mest strategiske, som de har haft indtil nu. Jeg synes måske, det er strategisk nok. Altså, jeg tror måske, jeg får lidt svært ved det, hvis de gør det mere strategisk. Men altså, det er jo et spil også på e-sportsfronten. Det er en lille niche-ting, men det er altså fedt at sidde og følge med i. Ja. Ja, men det må vi jo så simpelthen leve med, at det bliver udskudt til næste år. Men det er jo også meget fint. Ja, jeg må sige, at den her type af spil her kan faktisk ret godt lide. Jeg kan godt lide at sidde og nørkle lidt med at se, hvor stor en her og så videre man kan samle, og hvor et område man kan bygge osv. osv. Jeg er bare så ringe, så jeg når altid at blive nuked og alt muligt andet før. Og hvor jeg stadigvæk står sådan i oldtiden og har lavet en heste, hvor man er klar til at ride derovre. Du står som granatschok i Private Ryan. Men jeg har til gengæld sygt mange små soldater, fordi ja, det har jeg haft tid til. Men jeg elsker faktisk at sidde nørdt med de her spil. Men så vil jeg anbefale dig at spille den co-op. Jeg har spillet Company of Heroes rigtig meget co-op med min kammerat. Ja. Bare mod computeren. Ja. Det, der kan man lige følge med. Men februar 23. Februar 23, ja. Bare den 23. februar. Februar 23. Bare endnu et tegn på, at februar 23 bliver crazy. Hold kæft, der er mange på at spille det. Ja, og januar, altså foråret, det bliver vildt. Det er jo så stadig vinter. Ja, ja. Ja, whatever. Men altså, de har fundet ud af det ved, at de har sådan en Company of Heroes development side, hvor de har haft noget alfa-test og sådan noget. Ja. Hvor de har taget feedback og fundet ud af, at nu skal vi have lidt mere. Ja, ja. Så det er jo meget fedt. På den måde, så er det fedt. Ja, ja, det synes jeg. Nå. Ved du hvad, lad os hoppe videre til Hitman. Dansk grund, ikke? Dansk grund, agent 47. David Bateson. Lige om et øjeblik. Ja, jo, ja. Altså, kommer der Hitman 3 har jo været ude længe. Ja, jamen, der kommer noget ekstra. Er det ikke en freelance... Der er freelancer mode, som er den her roguelike udgave af Hitman 3. Ja. Som en mode i Hitman 3. Det blev egentlig præsenteret på deres, jeg tror, sidste år, som er der Year 2-plan, som så bliver til... Year 3 nu, men det er kun med freelancer-moden. Og det er jo altså der, hvor du har dit eget hideout som agent 47, og så kan du customize det, som du vil. Du kan customize Hitman, og så kommer man simpelthen ind og får nogle missioner hos nogle forskellige corporations, og så skal du selvfølgelig ud og dræbe nogen, ikke? Mm. Men der er det jo så roguelike på den måde, at du møder nogen, du kan købe våben af på din vej og sådan noget, og hvis du så dør, så mister du det hele, skal starte forfra. Åh, ja, okay. Så det er, altså, jeg har været hype på det lige siden, at det blev annonceret. Mm. Især først, det skulle komme i foråret i år, men det blev så til efteråret, og nu bliver det til vinteren næste år. Så ender noget. Ender, ja, men jeg tænkte, hvorfor ikke... Nu, det var dig selv, der ville have noget. Ja. Noget andet end det største fra starten. Ja. Det var så de to triste. Ja, det er da lidt... Jeg ved godt, om så bliver det bedre. Ja, men hvad med i år? Og jeg synes... Ja, men altså... Vi skal bare lære det. Fordi, altså, hvis der er noget, spilindustrien har været god til de sidste 5 år, det er at udgive ting for tidligt.
Så jeg tror bare, vi skal være glade for, at der er blevet taget lidt smule ved lære. De skal bare vende sig til ikke at love os et eller andet stik og splår i øjnene, altså. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Behøver, det der hype, det kan nogle gange godt give bagslag, hvis ikke man lige kan holde datoerne. Jeg havde jo troet, at jeg skulle på Hogwarts hele vinteren og juleaften. Det kan da være ulen. Det kan bare, jeg kommer. Det kan da være ulen, den stadig kommer, ja, når du ligger derhjemme. Ja, ja. Når du bliver kaldt på Hogwarts. Ja. Er det sådan en drengdrøm? Ja, det er det virkelig. Ja. Og kunne trylle et eller andet. Ja, ja, det må vi jo også vide. Nå, okay, men det var de bedre. Er der noget, som er... Nej, det er det. Nu synes jeg, vi skal stoppe. Nej, der er lidt... Jo, lad os lige køre noget til de gamle. Jeg skulle lige til at sige, de gamle numsehuller derude. Ja, røvhuller. Ja. Ja, jeg prøvede at gøre det pænt, og så blev det bare underligt. Der blev vi bandet. Nå. De gamle mennesker derude, ja. De kan måske huske den her action-adventure-titel, eller spilserie, som hedder Legacy of Kain, ja. Som jo også var under Soul Reaver. Mm-hmm. Ja, Soul Reaver var under Legacy of Kain. Og der kom en chat udgivelse deres fra, det var Crystal Dynamics, det var... hvad fanden hed det nu, de første derude? Det var Silicon Knights, der udgav det første Legacy of Kain. Og så siden der, så Crystal Dynamics, de tog over. Og Crystal Dynamics, de eksisterer jo stadigvæk, og de har været under Square Enix i en god årrække her nu. Hvor de har lavet for eksempel Tomb Raider og Avengers-spil, der måske ikke gik så godt. Men nu har Embracer Group, de har købt Crystal Dynamics. Ja. Og Embracer Group, de har jo lidt for vane at måske hive lidt frem i at sige, hvor skal I ikke lige prøve at lave lidt til fansene der? Ja. Og så er der kommet et spørgeskema ud på det store internet, hvor at der bliver spurgt om interessen for at lave et nyt Legacy of Kain. Og det ved jeg jo, at der er mere end nogle stykker derude, der glæder sig til. Mm. Så der er i hvert fald godt kunne tænke sig. Så her der kan man simpelthen svare på nogle spørgsmål, hvad for nogle platforme man godt kunne tænke sig det til, osv. Og så håber man jo på, at de tager det til sig. Ja. Altså, det var bare lige sådan en lille serviceinformation til dem, der godt kan lide gamle spil. Ja, jeg tror, hvis de tænker, det kan vi tjene penge på, så tager de det også til sig. Ja. Og Embracer Group, de har købt alle mulige ting, og de har købt sig til en masse forskellige rettigheder også. Jo. Og hvis de kan udnytte sig af det, så... Og hvis fans ovenikøb bliver glade, så er det perfekt. Ja. Men nu skal vi til det. Nu skal vi til det. Den store nyhed. Ej, har folk lige at hænge på, du. Nu. Godt, I hang på indtil videre. Se, det er de dygtige af jer. Need for Speed Underground kommer igen. Ah. Men næsten, ja, ish. Ligner det. Et nyt for Speed-spil, ja. det har været sådan lidt i The Grapevines i noget tid. Hvad synes du lige om Need for Speed? Jeg synes, at jeg har siden Hot Pursuit og Underground, så har det ikke rigtig været mig. Nej. Jeg har heller ikke brugt mig om den der nye open world approach, de har til det. Og det er også bare sådan blevet masseproduceret, ikke? Og virkelig sådan, du ved... Nu har der jo været stille i, halvanden år eller sådan noget. Så det kan være. Ja, men der er jo så... Der har været rygter omkring Need for Speed-spil. Mm. Vi ved vist alle sammen, der ville komme med, og det skulle så annonceres her i optagende stund, så er det her i aften. Mm-hmm. Men der er jo selvfølgelig blevet... der er kommet huller i skrovet hos EA. Som der gør i alle. Ja, hos Criterion Games. De er jo desuden dem, der har lavet Burnout-spillene også, som står for noget af det her, så det er meget spændende. Mm. Men der kan vi simpelthen se, der er blevet leaket på en japansk hjemmeside nogle screenshots. Ja. Og det er altså meget fedt, fordi at man får lidt en underground-følelse, ikke? Det gør man nemlig. Underground. Der er noget med noget neon, og der er noget med nogle skarpe farver, og der er urban by. Meget lirret. Ja, meget lirret. Og det kan man sige... kan det redde Need for Speed? Man har jo lov at håbe. Ja, jeg må sige, jeg synes måske, der mangler sådan lidt mere arcade i racingspil. Ja. Mange af racingspillene er jo går over i den anden grøft og laver mere simulation, hvor Need for Speed kan noget andet, ikke? Jo. Der er også en ting i det her. Ja. Hvis vi lige kan tage dem igen, hvis vi lige kan spole frem til, hvor billederne de er, så skal vi prøve at lægge mærke til partikeleffekterne, der er på de her biler her. Ja. Hvis vi lige hopper frem her. Her om bag i. Ja. Røgen, det er sådan noget anime-tegnet røg. Ah. Og ting, når de støder ind i hinanden, er sådan noget. Så det er faktisk sådan ret arcade-agtigt look, de kører. De kalder det for noget graffiti-stil. Fordi der liggede jo også noget information om spillet, hvor de snakker meget om, at det bliver multiplayer-præget, du kan lide din bil. Det var i virkeligheden en masse bla bla bla. Mm. Men altså, billederne her, synes jeg, ser ret lovende ud. Og hvis det kan begynde at være sådan lidt underground-agtigt, så mangler de bare coach co-op,
så man kan sidde og spille. Ja, det kommer der selvfølgelig, ikke? Man kan håbe, men det, jeg synes lidt, når man ser det her, så ser det ud som et spil, der taler til folk, der godt kan lide sådan noget gaderæs og sådan noget. Ja. Og som måske også lige går ud i weekenden og finder den lokale landevej og kører race. Det ligner det for mig, men det er meget sådan generaliserende. Men det, jeg godt kan lide ved, at vi er inde i byen hovedsageligt i det her, ligner det. Og de siger, det er open og alt det her, ikke? Det er, jeg er ved at være træt af de her Need for Speed-spil, og faktisk også Forza, hvad det er, Horizon, der er det her lidt fjollede udgave af det. Hvor du har de her kæmpe åbne vidder. Ja. Hvor du kan tage din bil og køre lige hvor du vil, og alt sådan noget der. Og det føles bare ikke som en bilbaner, når du kører race derude på de her kæmpe open world-spil. Så hvis vi er bliver lukket inde imellem nogle bygninger, for en gang skyld, ligesom i det gamle Need for Speed Underground. Lidt mindre plads, lidt mere fokus på kvaliteten. Ja, tak. Ja, men sådan er det faktisk med mange spil, ikke? Nogle gange så har man også undret sig over for eksempel Assassin's Creed og alt muligt andet. Ja, det skal være så stort. Ja, men du kan spille i 125 timer. Ja, fedt nok. Jeg vil hellere spille 25, så er det fedt. Ja, altså, præcis. Men man kan håbe, altså som sagt, så kunne jeg godt savne sådan lidt af de der lidt mere arcade-racing-spil. Fordi der er rigtig mange simulationsspil, men det er også meget tungt, og det er sådan noget, man virkelig skal fordybe sig i, ikke? Så kunne jeg også godt tænke mig, om man havde en menu, og ikke en åben verden-hop, hvor man bare kan sige, at jeg vil gerne spille der. Ja, jeg vil gerne spille Mohammed. Jeg behøver ikke bruge 10 sekunder eller flere minutter på at køre hen der, hvor jeg skal et eller andet. Det er jo ikke GTA for helvede. Præcis, men det er jo netop det, tror jeg faktisk. De har set til GTA og tænkt, fuck, det er en succes. Vi kopierer nogle af de der ting, som er derovre, som vi godt kan i et bilspil. Jeg tror lige præcis, det er det. Ja. Jeg tror, det fungerer et andet sted. Forskruet, altså. Ja. Jeg hører sjældent nogen snakke godt om den slags ting. Hvad synes I om dagens nyheder? Kom endelig med en kommentar. Så vil jeg bare lige sige, hvis man så det her live, så i chatten, så kiggede de altså amok over, at du kaldte folk for gamle, hvis de kendte Legacy of Kain. Jeg er jo selv gammel. Ja, ja. Og det er fint. Er det ikke noget med, at når man selv er det, så må man godt sige det? Det må man gerne, uanset om man er ung eller gammel, kvinde eller mand. Det er faktisk. Gå hjem og spil nogle boomer shooters. Ja. Jeg har en lille quiz til dig. Så skal du være hurtig. Ja, det kan vi nok. Ja. Kom med. Hvor med quizzen? Ej, se det. Det var en overraskelse. Gæt, hvad det er for en spil. Jeg har lavet den lige, inden vi stoppede. Skal du være hurtig. Du har et minut. Ja. Vent til. Hvad så? Prøv at godt gætte med derude. Ja, gætte med derude. Hvis I er live, men også for skud, så skal I bare være ærlige. Altså lige der lige det første æblet der, det er det nok ikke fra eller andet. Ja, det er det ting lige til at starte med. Åh, det er en god quiz, den her, fordi det er fucking, jeg kan ikke. Hov, var der noget med noget? Nøgle. Noget Kingdom, hvad hedder det? Søren, er det her, Bense? Nej, det er noget Zelda eller noget, måske. Åh! Er det det? Jamen, det tænker jeg, det er. Ja, søren, kan det være, Bense? Jamen, det er noget med noget Zelda. Ej, ja. Men det er den gule farve også, bedømt, og nøgle og noget, og hjert, og I see det. Det er ikke helt galt. Du er den rigtige retning. Ja. Er det fra den nye Zelda? Det er The Legend of Zelda. Ja. På NES. På NES. Det er dit helt old school der. Det er dit yndlingsspil, Bense. Ja. Men jeg må sige, jeg er ligeglad med det der. Det er jo Link, som Er du typen, der smed æsken væk og bare havde hvor er det fint med de gamle æsker? Sådan stående. Nej, det er jeg faktisk ikke. Men jeg savner de der gamle æsker, ikke? Jo. Ja. Vi må lave nogle nostalgialøg. Jeg har se, der kom det igen til udtryk. Hvad kom til udtryk? Ja, du var meget gammel. Ja! Men ved du hvad, det skal man være glad for, så bliver man jo vis. Og klog på livet. Nå, vi har ikke mere tid. Nej. Tak for denne gang. Tak for det.